Så er vi klar igen. Kampen er i gang. Vi skal se, om de kan få avanceret sig, om Lars han kan få indhentet det forspring, Tommy han trods alt fik. Det går godt an der, men Tommy får undvidet og får faktisk endnu et halvt point til samlingen. Mens han endnu en gang for en undvid, kan han så få hurtigt nok sat i bakgear. Ikke heldig at gå i stå der. Den gode gamle øvelse med dobbelt udkobling og mellemgas kan gå hen og være en fordel i den type her. Tommy lurer lidt med venstre forhjul, eller fordør. Og for endnu en gang er flottet ind på Lars. Rigtig godt. Lars han jagter Tommy, forsøger at få sat et sted ind. Tommy er meget dygtig til at få brugt sine fordør som gardering, men sådan der. Så lurer kørerne endnu en gang lidt på hinanden. Kampen er absolut både jævnbyrdig og helt vilde. Tommy han ligger stadig. En lille bitter der, og han point til Lars for en god undvige-manøvre. Og endnu en gang undvige. Kan Lars få sat kontraen ind, inden Tommy kommer? Der er stadigvæk dødt løb. Og sådan der, ja, det er jo nærmest det, der hedder mål til selvmål. Og endnu en gang Lars, han kommer flot ind her, kommer virkelig fint tilbage i kampen. Kan til gengæld forsøge at holde liv i bilen. Tommy overvejer lidt, hvordan han kan få sat det næste side ind. Jagten går rundt i manesien, hvem får overtaget om midten, hvem får gjort plads til det næste sted. Og sådan, mine damer og herrer, så fik Lars en rigtig ram på Tommy. Og Tommy han har nu, kan vi se her, prøv at lægge mærke til den hvide Corolla. Tommy kan ikke få førersædet til at sidde ordentligt fast mere, skal have spændt selen og spændt sædet og det hele. Der var lige en venstre fordør der. Tommy. Man kommer ikke i finalen på den slags manøvre. Men stadigvæk sådan der, Tommy han. Og prøv lige at høre, det var en køler, der gik en køleren på den hvide Corolla sammen med halvdelen af forskærmen og kofangeren. Bilerne er virkelig ved at tage til nu. Samtidig med så er gassen i øvhornet herovre ved at være gået. Og vi kan se der. Og vi skal lige forsøge at få fat i kørerne. Tommy og Lars. Anden omgang er slut. Hornet er gået. Tilbage til ringhjørnerne. Ud og rette op på bilerne. Tommy. Der er flot. Ja, det er godt med jer. Man skulle tro, de gik op i de unge mennesker. Tommy er lige ude med den bitte justerstang. Skal lige have sat bilen lidt på plads. Skal have gjort klar til tredje og afgørende runde. Tommy er i øjeblikket klart bagud på point, men forsøger at få rettet bilen en lille smule til. Er vi ved at være klar, Tommy? Jeg synes, der er et eller andet. Er du ved at udlægge røgslør? Jeg har hørt, at det er en gammel militær flyveplads, men at du bruger militær knæb med røgslør for at dække dig på fjenden, er alligevel en anelse avanceret. Lars, er du klar? Lars, han sidder i sin bil, er så meget foran på pointer, til synligheden en lille smule overlegen, at han ikke behøver at gå ud og tjekke bilen. Har helt styr på tingene. Mazda er en god og solid bil. To japanere mod hinanden, men til synligheden ret stor forskel enten på bilernes egenskaber, eller måske endda på kørernes. Vi skal lige høre ned fra det hvide hjørne. Tommy, er du ved at være klar? Ser ud til, at Tommy ikke rigtig kan få gang i den hvide Corolla måske. Skal lige have et lille puff. Skal vi se, om vi kan få gang i bilen. Enten skal bilen kunne køre, eller også må vi skifte bil. En af reglerne, vi ikke er nået til i bilboksning, er, at knockout, det findes ikke. Knockout eksisterer ikke som en regel. Det her er en bokserkamp, der skal bokses i 3x3 minutter. Og kan bilen ikke køre, ja, så må vi skifte bilen. Tommy har fået gang i bilen. Sådan der. Vi skal have kørerne ude i hjørnerne igen. Vi skal se, om vi kan få øvehornet til at virke. Ellers så må vi... Nej, Tommy han siger, at bilen ikke kan. Vi skal lige have lukket porten op herude bagved. Hvis tilskuerne vil hurtigt træde til side, så får vi byttet bilen. Tommy får sat den ene reservebil ind.
Og Lars han kan så overveje at få lagt sin taktik for at tredje afgørende runde imens. Mens at vi venter på, at Tommy kommer ind, så kan vi lige bruge lejligheden til at sige, Lars, hvis jeg kan få dig til lige at køre en lille triumfrunde rundt her i Manesien. Mens Lars han lige kører rundt, så prøver jeg at lægge mærke til, på højre side af vognen, der sidder der et lille skilt omkring benzin. Det er sådan, at bilerne de er rent sikkerhedsmæssigt afmonteret alt, hvad der hedder kølervæske og sprinklervæske, da det er brandfarlige væsker. Der er heller ikke benzin. Den almindelige benzindunk, der er afmonteret. Der er i stedet for monteret en 5 liters sikkerhedsdunk ved højre fordør, der så trækker benzinen direkte ud. Det vil sige, skulle der ske noget med bilerne, ja, så kan man stikke en hånd ind igennem det åbne vindue, fjerne den 5 liters sikkerhedsdunk og få fjernet alle brandbare væsker fra bilen. Mens vi fik styr på det, så fik vi Tommy tilbage i Manesien. Tommy er nu kommet ind i en Mitsubishi Galant. Om Tommys kørsel også bliver galant, det får vi så at se. Mine damer og herrer, tredje. Vi skal lige have, når Tommy har skiftet bil, så skal vi lige hilse pænt på hinanden igen. Vi skal lige have sagt rigtig og ordentligt goddag. Sådan der, tilbage i siderne. Og når de er tilbage i siderne, hvis ikke hornet virker, så siger vi, værsgo, så kører tredje og fire omgang. Og sådan der, hurtigt forbi hinanden, hvem får først. Og Lars, det er en afgørende sted. Tommy forsøger nu at bruge sin lidt større bils hurtighed, men jeg skal lov for Lars at styre på gangen nu. Rigtig godt kørt, og Tommy han forsøger at komme godt igen til at point ind på pladsnogen, men i øjeblikket der er det absolut Lars forsøger. Tommy får endnu en gang sat et ordentligt sted ind på forskærmen, får en kørende rundt, og husk at passe på betonautomærerne herude. Det står godt og solidt, men ja, så lurer Lars ind med venstre fordør. Forsøger, ja, kommer godt fri af bilen, og hvem får så det næste ind? Godt undvidet af Lars, har lidt ulempe af den større og noget tungere bil. Temmelig mange. Og sådan, flot fødder, Lars er ved at sætte hele fodfangeren over styr nu. Skal vi se, Lars han kommer i klemme i sin egen fodfanger, men Tommy han desperat jagter de sidste point til at afgøre, hvem af de to, der skal i finalen. Sådan der. Flot kørt af Tommy, og mange point hjem til ham. Og alt imens dunsten af brænddækrøg, det begynder at sprede sig i Manesien for Tommy Netter Lundvig Lars. For godt kørt. God undvige manøvre, godt med vinende væk. Og endnu en gang lykkes det Tommy at undvige. Kan han nå at sætte et kontrastød ind? Nej, det Lars er en omgang på hurtigt i øjeblikket. Tommy får ikke rigtig sat den ind. Sekunderne tikker, der er 30 sekunder tilbage af kampen. Og lige nu er den så absolut jævnbyrdig. 1 eller 2 point er, hvad der skiller det. Lars får sat godt ind igen der. Meget godt kørt, og Lars forsøger at holde fast i pointene. Endnu en gang, sådan der. Den sidste desperate Tommy forsøger nu at køre Lars hele vejen ud af ringen, mens sekunderne de tikker. Og vi tæller ned. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Jeg tror ikke, der er meget ved at sætte. Lars er gået i stå. Tommy kan ikke mere. Og slut for tredje afgørende runde i den første af de indledende kampe. Skal vi have kørende ud og... Sådan der, alle karrosseridele på størrelse med cykler, og derovre kunne fanger skal gerne samles op. Vi skal lige have voteret.